Pinky-affugteren absorberer fugt overalt. I hjemmet, i bilen eller hvor du ellers ønsker det. Smart-indikatoren viser, hvornår Pinky-affugteren er fugtmættet. Pinky-affugteren kan genoplades i mikroovnen eller i solen. Indikatoren skifter til blå igen. Modvirker fugt i hjemmet, i bilen eller i campingvognen. Pinky-affugteren lækker ikke og efterlader ingen pletter. Prøv mig. Genanvendelig. Intet behov for efterfyldning, kan genoplades mange gange. Miljøvenlig. Da Pinky-affugteren kan genanvendes, produceres der ikke affald. Pinky-affugteren lækker ikke og efterlader ingen pletter. Kan anvendes sikkert i din bolig, båd eller bil. Indikatoren viser, hvornår det er tid til genopladning. Pinky-affugter. Den genanvendelige affugter, som kan bruges igen og igen.